morgen, Polen! Ej, hvor er det godt nok smukt her, B. Prøv se. Solen er lige stået op, klokken den er 8. Folk de er ude af gang, fordi de vil gerne frem i livet. De gider ikke sidde stille. Polen er blevet et meget, meget rigt land. Og de går kun en vej fra nu, og det er op ad i himlen. Ligesom Elon Musk med alle de raketter, han har. Det begyndte faktisk at gå fremad for Polen den dag, man fandt ud af, at Paluk han ikke havde så meget polsk i sig alligevel. Nej. Du er træt, du vil ikke have livet. Se, træt i livet. Jeg har arbejdet hele nat, mens du har sovet. Altså, jeg har slet ikke sovet i nat. Men den dag, det begyndte at gå frem for Polen, det var dengang, hvor min bedstefar kom til. Fordi fra barns ben, der har han lagt alle hans penge ind på casinoet. Bum! Der er han tjent om dagen. Ind og smidt om aftenen, og han tabte hele lortet. Så Polens økonomi, jamen altså, den blussede fuldstændig op. Det er smuk. Tak til bedstefar. Nu er vi tjekke af. Ja, det er nice. Har du nøgleren med, B? Ja, det er du og fint. Jamen, vi arbejder hele tiden, venner. I skulle prøve det. Der er mange af jer derude. I har helt sikkert aldrig nogensinde prøvet at arbejde lige så meget, som jeg arbejder. Jeg arbejder hele tiden. Jeg arbejder også, når jeg sover, for der ligger jeg i idé. Jeg genererer ting. Good morning, brother. How are you? I'm fine, thank you. Prøv at se, han arbejder også hele tiden. Hvor er vi her? Jamen, det polske slum, når det er bedst. Og det er fordi, vi er på arbejde. Er det hernede? Vi har ikke engang fortalt, hvad vi skal ind og lave. Eller har vi fortalt det egentlig? Nej, er det her? Produkter, delikatessen? Nej. Altså, hvor er stedet? Der! Mange! Ved lokalu online! Vi skal lære at lave polsk mad. Ja! Hello! How are you? Yeah. Yes! Speak Polish. Ambition. A little bit. Okay, come on in. Wow! Det var først rent nu. Vi skal til at lave mad. Hende der er mosteren der. Hun arbejder så altså hele tiden. Hun har virkelig en arbejdshest. Hun kan ikke sidde stille. You are working all the time. Yes. All the time, ja, ja. Like me. Nu laver jeg ikke en skide, jo. Mamma, vi står lige hurtigt og får skudt bedler, så vi har ikke tid til at snakke med de andre, der er kommet nu. Og hvis I endnu ikke følger os ind på Instagram, så er der link direkte ned i beskrivelsen. Og når vi rammer 60.000 følgere på Instagram på vores fælles, så sker der altså noget vildt. Og der kommer Romula. Det er. Amazing! Men vi har stadig ikke tid til det, mor. Vi skal først lige skudte et lille billede. I kan finde det her billede ind på Instagram. Hun har lige fortalt, hvad vi skal, mamma, og det er lidt svært her til starten, at vi skal putte salt i. Så jeg hjælper lige dig, fordi det tror jeg, du er lidt i tvivl om. Salt skal der ikke spares på. Okay, you have to pinch it and change directions. Det er det mest ydmyge, jeg nogensinde har prøvet. Det er satme sjovt. Vi har kun lavet i 2 minutter. Mor, vi bliver allerede rettet på, hvordan man ældrer dig. Så hjælper hun egentlig også mig, men det er fordi, jeg står med kameraet. Okay. One, hvis du nogensinde rører mig, så mener jeg det. Prøv at gøre det, hvis du gør det, mamme. Mamme, jeg tror ikke, det er på den måde, der du skal gøre det. Du bruger alt for meget i. Altså, er det dig eller mig, der laver dem? Please tell me the yeah. It's too much. I'm afraid it's too much. You have to take off. Man kan godt se, at mommes bedstefar han ikke var polak. Bjarni, han er sgu fuldblods dansker. Mommy, det er det for lidt. Do you agree? This is too I'm not finished. Psst, se hvad vi har fået. Vi har fået en lille kineser hat. Eller nej, hvad hedder det? Mexikaner hat. Jeg føler faktisk, de er bedre end nogen, vi nogensinde har fået på en restaurant. Ej, okay, den her den er så lidt salt. Ej, ja. Det har jeg glemt alt om. Jeg har fået en rimelig salt ind herovre. At de havde været gode, hvis de ikke havde været så salt. Ja. Men det kunne faktisk godt være, hvis vi skulle starte en geschæft heroppe i Aalborg. Nej, det tror jeg ikke, den klarer sig så godt. So, I will now distribute special diplomas for Alfreda. Congratulations. Thank you so much. I have one for Jonas. Yes, that's me. Thank you. And Casper, you did great. Yes, thank you. Congratulations. No. Ej, mamma, du har altså ikke fortjent det. Bye-bye. Bye-bye. Jeg er så træt, mamma. Vi skal over og sidde deroppe og have en drink, og det er lige nu. Nej, det skal vi ikke. Det skal vi ikke, B. Vi er kommet i lufthavnen, og det er fordi, vi skal hjem til Danmark igen. Jeg har savnet Danmark, altså jeg glæder mig faktisk til at komme hjem til mit andet hjemland. Det er fandme rart, det der med, at man bare sådan kan pendle frem og tilbage. Og for første gang nogensinde i Paluk og Mommes historie,
i 2,5 år med rejseri, der skal vi flyve til Aarhus Lufthavn. Men endnu vildere det er faktisk, venner, at jeg skrev ud på Instagram. Fordi hvordan dalen kommer man hjem fra Aarhus, når man bor i Aalborg, det er mildest talt umuligt, fordi de har placeret Aarhus Lufthavn 10.000 km væk fra Aarhus by. Det er åndssvagt. Så jeg skrev ud på Instagram, hej hej, er der nogle fans, som jeg godt kan tænke os at køre også hjem? Det var der sgu med sanden. Der er 2 kæmpe store fans, der har fulgt med på kanalen lige siden begyndelsen. Og vi var så heldige, at de skal til Hirtshals i aften fra Aarhus. Så de tager sgu også med og smider sig i Aalborg. Bedre bliver det ikke. De skrev altså, faktisk virkelig store fans. Det vil være en ære for os at køre jer hjem. Nej, ikke jer. De skrev, at det er deres idol under jer. Men det er i hvert fald fedt nok. Det er gratis for mig. Så ved jeg, at jeg skal give en lille mønt. Det her, det synes jeg faktisk, det er. Det er lidt voldsomt. Man kan købe sådan en trøje der i lufthavnen her i Polen. Ej, det er bare sygt. Det er faktisk lidt sygt. Men igen, hernede, der ligger de ikke fingre imellem. Der siger de, hvad de mener. Thank you. Nu skal vi altså hjem, og jeg glæder mig faktisk en lille smule. Vi skal hjem og håbe, alt det vodka, vi har købt. Er der da? Jeg skal drikke mig en lille fede på i aften. Lad mig sige det sammen. For første gang nogensinde, så skal vi så gå i sådan en labyrint hele vejen ud til flyet. Det er faktisk lige før, at vi skal gå hele vejen ud til den anden lufthavn, tror jeg. Det er den skørste lufthavn, vi nogensinde har været i det her. Det er altså hundekoldt her i Danmark. Føj, jeg fryser. Det fryser du ikke? Jeg ser på grund af sulen på kroppen. Altså, der må være et eller andet. Det kan altså være viking. Nej, det er ikke rigtigt. Det er faktisk en rigtig god gave. Er det en god gave? Ja. Ej, det er sikkert et eller andet klam. Det var fordi, vi var på madlavningskursus i dag. Altså, jeg er godt lidt most, men... Ja, det fatter jeg ikke, hvordan man kan få sig til. Det er jo sygt. Ser det ikke godt ud? Altså, væg smag. Nej, tak. Ej, føj, hvor det pinligt. Det er de klammeste pjorgier, der ligger i mommes taske 12 timer. Ej, føj da. Vi kommer lige fra Polen. Men det gør jeg. Så vi har faktisk sådan en polsk vodka til jer. Med kirsebær. Det er virkelig god. Ej, det er faktisk... Ej, tusind tak. Den tager lige. Ja. Det er så rart, når ens største fans, de henter en her i Aarhus. Så det er altså rigtig, rigtig skønt, det må jeg sige. Men mom, så kan du selv få lov til at spise dem der. Tag lige en bid af den. Ej, mom, du spiser den. Ej, mom, det er virkelig ulækkert. Ej, mom, de har ligget i hans taske 12 timer. Vi lavede dem i morges klokken 11. Og de har ligget i en poster. Er det ikke sådan, at det skal være på køl? Jo. Polen, vi lukker os her for føj. Men så kom vi hjem, og vi egentlig også til at takke jer for den her video. Så tusind tak, fordi I gad så mere. Vi er godt og grundigt trætte. Altså hold op, min stemme er helt... Man er meget frisk, jo. Lidt kras af. Ej, det er virkelig ikke. Jeg skal bare ind og hvile øjnene. Det kan jeg godt love jer for. Vi kom hjem til et hundekoldt land. Man kan slet ikke holde til at gå i shorts her i Danmark mere. Det er faktisk virkelig koldt i forhold til, hvor varmt det var i Polen. Ja. Men husk at smide et kæmpe stort like og subscribe, hvis I kunne lide den her video. Og ellers er der vist ikke så meget andet at sige, end vi ses bare i vores næste video. Adios.